Jeg er kraftedeme glad for at modtage alle mulige andre bands, så I faktisk betalt for at komme ind i aften. Så må det ikke, vi kan finde lidt musik til jer, ikke? Prøv lige at høre. Da jeg startede det her band i 1989, der vidste jeg kraftedeme ikke, at jeg skal stå her i aften foran sådan en flok vatpikke, ikke? Det jeg gjorde med den første plade der, det var, at jeg tog ned til min farmor nede i Fredericia. Den hed 40 Christmas Seasons. Og så skrev og skrev og skrev jeg tekster, hold kæft, mens jeg drak hendes øl, ikke? Og der blev ikke skive af det, vel? 3 år senere, der sad vi oppe i Horsens, jeg har intet lavet, ikke også? Så sagde jeg til de andre drenge, prøv lige nu her, drenge. Det her shit, det skal hedde, SOM